Og som I måske kunne se på ruten, så starter den altså bredt, og så går den lige så stille indad. Så man har lige nogle meter til at for alvor at komme i front. Det er bare med at give den gas. Skal vi se, om vi kan klappe i takt til musikken her, når de tager hænderne op, så klapper vi alle sammen. Heat nummer 3 er gået ned til start. Får vi lidt info fra startdommeren dernede. Og når I hører hornet lyde, så er heat nummer 3 skudt i gang. Tag det nu lidt mere med ro. Vi ser helst ikke, at der er alt for mange, der kommer galt afsted. Skal vi lige give dem en kæmpe stor hånd her, venner? Der skal klappes, der skal klappes. Ej, og jeg tror hold nummer 18, nej! Hold nummer 18 overhaler. Og der ser jeg skørt med hold nummer 19. Hold nummer 18 er i finalen. Yeah! Sådan, nej! Pas på jer selv, venner. Pas på jer selv. Hold nummer 18, det er Michael og Lene fra Viborg-egnen, der er i finalen. Tillykke med det. Vi har lavet en forkert teknik, altså hjemmefra, hvor det var, at vi skulle bukke os forover, og så røg jeg så over Flemming. Og så væltede jeg på armen, og Flemming landede på hovedet, så det gik ikke så godt. Det er jo vildt ærgerligt, så du ligger til at vinde. Her har vi hold nummer 27, hold nummer 1, som vandt første heat, og hold nummer 18, hold nummer 8, hold nummer 25 skal også have en stor hånd, og hold nummer 12. Og starten, den er gået i finalen i grundløbet. Og der skal klappes. Pas på, at den kommer. Det vindende hold blev hold nummer 1. Holdet på anden pladsen blev hold nummer 18 og hold nummer 27. Det er en stor oplevelse. Og et ret flot arrangement, vi laver ud af det. Det er Lilian og Daniel fra København, som har taget turen til Vejle. Stor hånd til dem. Kan I klappe højere? Kan det ikke lade sig gøre? Vi kommer i et svært heat med en masse dygtige folk og starter yderst til højre. Så prøver vi ellers bare at give den gas. Og når man først kigger fremad, så kigger jeg mig ikke tilbage der. Vi skal giftes den 9. juni i København, og det bliver et helt traditionelt kirkebryllup. I den kirke, vi kommer i normalt, med en masse venner og en masse familie. Og pengene skal gå til en masse flot tøj fra den her flotte kjolebutik. Og I andre de to hold, I må også gerne kysse. I skal bare vente til I skal gifte, så kommer I til at kysse rigtig meget. Og så er det også slut bagefter.